Following a fraud investigation, EU Commissioner for Health and Consumer Policy John Dalli has resigned with immediate effect. Nobody of us smoke, I hope. I am using e-cigarettes. Which are as bad as the others. Som ser sådan her ud. Det er det, man putter op under læben. Ja. Barroso har startet undersøgelsen, har fået tip fra tobaksindustrien om, at John... Det svir. Det er nikotin. Det er meget stærkt. Undersøgelsen af John Dalli er så vigtig for Barroso. Det svir. Det er nikotin. Det svir. Det er nikotin.